Et nyt tilbud i misbrugsbehandlingen af unge mennesker i Svendborg Kommune har vist sig at have en særlig positiv effekt. Og tilbuddet giver ikke bare bedre resultater, det er også hurtigere at gennemføre. Det omfatter 12 samtaler, gavekort til den unge for at forblive i behandlingen, samt systematisk opfølgning. Metoden er en del af et fireårigt forskningsprojekt, som i alt ni kommuner har deltaget i, og resultatet er altså positivt. 50 procent af alle unge i alderen 15-25 til år, der ind gik i projektet var stoffri 9 måneder efter behandlingens start, hvilket er en væsentlig stigning fra tidligere, hvor tallet var 35 til 37 af alle der startede behandling. Dertil har metoden også vist sig at have en positiv betydning for graden af kriminalitet, uddannelsesaktivitet og trivsel blandt de unge i misbrugsbehandlingen. Velkommen til Sydfyns Puls.